Vi skulle en tur i IKEA en fredag eftermiddag i din fætters Toyota, for der var et par små ting vi skulle have. Men allerede på vej derud begyndte det at gå galt, og du blev lynhurtigt skidesur, bare fordi jeg bad dig om at slappe lidt af. Vi skulle bare have en klapstol, et par skabe og en billig reol, og alting var fryd og gammel, og vi var næsten lige flyttet sammen. Men der var ikke nogen parkeringsplads, så der var udsolgt af de hvidvinsglas, vi havde krydset af i kataloget, og vi kommer aldrig i IKEA igen. Vi blev væk fra hinanden, for du skulle se dig lidt omkring, efter duft, lys, kopper og kander og alle mulige andre ligegyldige ting. Men du kom hurtigt tilbage med en pude, der var helt ubeskriveligt grim, og du så knap så fornøjet ud, da jeg sagde, den kan du godt glemme alt om at få med hjem. Vi skulle bare have en klapstol, et par skabe og en billig reol, og alting var fryd og gammel, og vi var næsten lige flyttet sammen. Der var udsolgt af de hvidvinsglas, som vi skulle bruge til vores indflytterfest, og der var ombygning i kantinen, og vi kommer aldrig i IKEA igen. Men kæden den sprang først for alvor af, da du ville op og se på legetøj og børnemøbler, sted på første sal. Der var stille i bilen på hele køreturen hjem, og jeg tog mig en nat ind i stuen på vores nyindkøbte gæsteseng. Vi skulle bare have en klapstol, et par skabe og en billig reol,